Det her, det er altså en af de vildeste solister, vi nogensinde har haft på besøg. Det må pirre nysgerrigheden helt gevaldigt at opleve robotten. Det gør det i hvert fald for mig. Ja. Du havde jo på en eller anden måde en drøm eller et ønske og en lyst til at arbejde med robotter. Ja. Og nu er vi i gang med det. Og hvordan drømmer du om, at det bliver det her? Jamen altså, jeg tror egentlig meget centralt i det her er, at jeg tænker det ikke som et eller andet high-tech science fiction projekt. Jeg tænker det faktisk bare som et Big Bang værk anno 2019. Fordi verden udvikler sig, og nu har vi robotter, så selvfølgelig så opfører vi også musik for og med robotter. Ja. Og det, jeg håber på, at publikum får ud af det, det er, at de får en fantastisk musikalsk oplevelse, som rører dem og beriger dem og bevæger dem og inspirerer dem. Og måske også skubber til deres horisont, ja, i forhold til, hvad robotter kan og hvor vi skal finde robotter i fremtiden. Mm-hmm. Men først og fremmest egentlig bare, at de bliver rørt musikalsk. Ja. Jeg vil gerne give dem en oplevelse af en helhed. Det er en musikalsk oplevelse, hvor robotten og menneskene, de er integreret i et udtryk.